Hej alle sammen. Jeg tænkte lige at lave en lille hurtig dagens outfit, også fordi at jeg skal med bussen lige med. Men jeg skal til Herning for at hen til veninde, som er stor fan af Dune, og så skal vi til koncert her i aften med dem. Og jeg tænker, jeg viser det på, fordi det er lidt simpelt, men det er meget mig, og jeg kan godt lide det. Jeg har en trøje på. Der er sådan en Bordeaux ting. Den er fra TNTK. Og så har jeg bare en dejlig hættetrøje på fra H&M. Og så har jeg en rigtig fed skinny jeans, der er højtallet på weekday, fordi jeg elsker deres bukser. Og så har jeg de her sko her, som er mega dejlige. Og hvis I kunne mærke den, hvis I bare kunne mærke den, det er, hvad det hedder, velour. Det er rimelig nice. Og så har jeg bare min sædvanlige urkombination armbånd. Jeg har mit, det kan jeg ikke se ind på. Jeg har mit ur, og så har jeg sådan 2 armbånd der, som jeg ikke kan huske fra. Og så har jeg bare lige nogle ringe. Og så også lige har jeg en ring derovre, ja, det gør det ikke. Jeg kan det bliver nok lidt kort der, men og så har jeg bare lige krøllet mit hår en lille smule, og det skal snart farves igen også. Men det er mit outfit i dag. Ja. Jeg regner ikke med, at der kommer flere dagens outfit videoer og sådan ting, men yeah. Vi ses på vej til bussen, Og se, er de ikke fine? Jeg synes, de er fede. Og så er de bløde og røre ved. På vej til bussen mod Herning. Vi ses.